Yo folkens, Maxa her, og velkommen til en ny Fortnite Battle Royale video. I dag skal I se fashion show, som vi lavede i Kreativ. Vi prøvede at gøre det i custom, men folk kunne ikke rigtig finde ud af det. Men i hvert fald, hvis I vil have flere af de her fashion show videoer, hvor jeg for eksempel laver et bestemt tema, så smid lige en kommentar nedenunder, og kan vi ramme 1000 likes på den her video her. Jeg kan se, at der er 66% af jer, som ser min video, I subscriber ikke, og kun 33% abonnerer. Så husk nu at trykke på subscribe, så må I nyde videoen. Og så vil jeg sige stort tillykke til vinderen af Laser Beam, som var Olly Tryhard. Min nye musemodder kan nu købes på maxa.dk, og den kan fås i stor og i lille, som I ser her. Og der er begrænset antal, så skynd jer med at købe en. Jo, Pernille, tak for at købe det. Okay, super. Lad os tage den første. Bare kom herover, Mads. Okay, kom her. Vis dans. Danser det hele. Så fyr en dans derfor. Jeg kan godt lide det. Det er fuldt blåt. Du går videre. Du er videre. Du skulle videre, mate. Lad os se den næste her. Kom. Åh, det er Bendy Fish i nummer 2, det der. Jamen, det er bare pickaxen. Den her er sgu ikke så fan af. Sorry, mate. Det er sgu ikke. Pickaxen, den anden pickaxe, så havde den gået. Må lige se der. Det er helt default nærmest. Undtagen pickaxe. Det gule der, det passer også der, men... Det gule ja, du går sgu... Ja, du går sgu... Lad os lige se. Det her, det er sgu heller ikke den der pickaxe der. Den passer bare heller ikke. Jeg er altså ikke til skinnet. Sorry. Lad os se her. Vi har igen. Du går videre. Det var også dig fra sidste runde. Han går videre. Ja, han går videre. Det er sygt det der kombo der. Ja, lad os se her. Jo, det er nice kombi. Du er videre. Ja. Du er videre. Lad os se her. Det er full ice. Det er full ice. Oh. Det er fandme... Og den der backbling der, det er virkelig fedt. Det er virkelig fedt. Du er videre. Du er videre. Videre. Godt, så går vi videre til næste herovre. Nå, så kan folk gå derned, eller hvad? Nå, det er dem, der er døde, så kan de få lov til at se derfra. Ah, okay. Så er vi videre her. Okay, det giver mening. Nu giver det mening. Go inside and get into the box. Alle sammen, hop ind i en box her. Det er dem, der er videre her. Du skal lige lave den fedeste spray. Det fedeste spray, I har. Det er oppe ad væggen der. Og så en fed dans. Okay, nice. Må se dig. Må se dig, Dennis. Ice cream. Okay. Oh. Og så en dans derpå, det passer rigtig godt der til os. Den er sgu også god derfor. Må vi se dig, Anton. Hulk mode. Oh. Og hvad har du tænkt dig at danse på den? Dans der matcher den. Lad os se den. Flashput. Du skal også videre på den der. Ja. Må se her. Han er også... Okay, det der det er fedt. Okay, det er fedt. Altså lige nu er han min favorit. Han er min favorit lige nu. Videre, kom. Videre, han er min favorit. Han er favorit. Så er det farven på bilen. Nå! Det er hvad for en, I har på bilen. Okay. Det er hvad for skin, I har på bilen. Okay, lad os se her. Perfekt. Det der, det er pissegodt. Det der, det er også mega fedt. Det er også nice. Det er nice. Vi skal lige se her. Ah, men jeg synes, den er svær. Den er svær, den her. Altså, jeg synes den her er fed. Og ikke den der. Den blå her. Ja, men jeg synes også, ham her, han er min favorit lige nu. Ham herovre. Jeg må sgu ærligt sige, den sorte, den er for kedelig. Desværre, Anton. Jeg kan sgu ikke vælge mellem de her tre. Kom, I tre, I går videre herinde. Okay, glider. I skal vise glideren nu. Okay, den passer mega godt det til. Lad os se, lad os se. Ej, den er kedelig, den der. Sorry for say. Så kommer også. Okay, den passer rigtig godt det til. Den passer til skinnet ned. Så hopper vi videre herned. Så er det videre her, gutter. Videre ind her. Hver person ind i en boks. Okay, nu skal I fyre en dans. I skal koble to danse sammen, som er mega nice. Så får I bare lov til at fyre på, så kan vi se begge her. I får lov til at fyre en dans på, som I bare synes er mega, mega nice. Okay? Lad os se, hvad han kobler den på. Hvor han fyrer den på der. Okay, GG. GG. Lad os se din Oscar. Lad os se din Oscar. Ja, tjok. Okay. Lad os se, hvad du kobler den på ellers. Boom! Okay, folkens. Okay, folkens. Vi laver en straw pool. Det her, det er 1. Og det her, det er 2. Vi laver en straw pool 1 eller 2. 1 eller 2. Hvem vinder? Okay, folk. Rigtig mange skriver 2. Mange skriver 2 lige nu. Ved du hvad? Det bliver en 2'er, det her. Sorry to say. Vi har Oscar B. Svendsen. Stort tillykke. Hvad har du at sige til det, Oscar? Du er vinderen af Fashion Show 1.0. Har du noget at sige? Stort tillykke, Oscar. Stort tillykke, Oscar. Du er vinderen på Fashion Show 1.0. Der kommer flere runder. Vi laver en ny runde her igen. Så er det bare hernede. Mig og Mads, vi hopper lige forbi her. Kan vi lige komme forbi hurtigt her? Ja, kan jeg lige hurtigt komme forbi? Tak for det. Den der Mads, han skal også lige forbi. Sådan der. Den første går ind her. Lad os se det. Lad os se. Rip Tobias, han var jeg så ikke videre. Kom ud her. Må se dit skin.
Det er altså fuld red. Det er en fed pickaxe. Må vi lige få en dans på det der? Det er fedt. Det er faktisk fedt. Ej, ved du hvad? Folk venter med at danse. Bare gå videre. Bare gå videre. Bare gå videre op. Det er fint. Du går videre. Jeg kan godt lide det. Du går bare videre. Lad os se her. Det er også nice. Det er fandme også fedt. Du er videre. Du er også videre. Du går bare videre. Lad os se her. OG. OG. Skål. Ej, det er også fedt. Det er fedt. Også backblingen og det hele. Du går sgu også videre. Det er fedt. Det er fedt. Lad os se den næste. Han går videre. Vi har Bøje her. Desværre, Bøje. Jeg er sgu ikke... Den går ikke videre her. Vi har lidt sne her. Vi har... Jeg ved ikke, pickaxen måske ikke så godt dertil, jeg ved ikke. Pickaxen er ikke så vildt med pickaxen. Jeg er ikke så vildt med pickaxen. Farven, det går ikke. Lad os se her, den næste. Det er sgu også fedt nok, det der. Du går videre, du går videre. Lad os se her. Det er også fedt, det der. Det er også et af mine gamle skins, jeg brugte rigtig meget. Du er også videre. Lad os se her, den næste. Han har lidt den samme, som ham den første. Det er altså også fedt, det der. Du går videre også. Lad os se her, næste. Ja, Chuck. Det er sgu også fedt. Du er anderledes end de andre. Kom her, den næste. Du går bare videre her. Scrap, scrap. Du er bare videre, mate. Anonym. Du er videre. Det er godkendt. Det er også mega fedt, det der. Desværre er pickaxen. Det ved jeg ikke helt. Det er sådan lidt... Ja, du går bare videre. Du... Det der, det... No go. Det der heller ikke... Det går heller ikke særlig godt. Sådan der. Videre. Den næste her. Og det er altså jeres spray, vi skal se nu her lige om lidt. Det er også fedt, det farverne går der til hinanden her. Vi har... Det er også, det er også sådan lidt spooky. Det er også nice der. Og okay. Ja, det er sådan... Han stjæler på en måde, fordi han er sådan tyv. Ja, det er også helt godt. Ja, det er sgu også fedt nok, det der. Ah, det der måske ikke. Desværre, desværre. Det synes jeg heller ikke går særlig godt, desværre. Sorry. Det er fedt, det er fedt, det der. Og det er også mega nice, det der. Let's go. I videre, kom. Så skal I op i dem her, og så skal vi lige se, hvad for nogen, der fungerer. Eller hvad for nogen, der ser bedst ud her i bilerne af jeres raps. Så det er bare ind i en i hver, så tager vi bare fra starten af. Den er sindssygt, den her. Prøv lige at vente. Den er mega fed, den her. Lad os lige, lige få set dem alle sammen, inden vi begynder at vote. Okay, det ser sygt ud, det der. Det er virkelig, virkelig også fedt. Det er også mega fedt. Hvis jeg skal være ærlig, så er det måske, sorry to say, jeg synes dig. Og det der er det fedt. Dem her, de går videre. I alle sammen videre, kom. Den første hopper her. Den er godkendt dertil. Lad os tage den næste her. Du hopper der. Der. Det er også mega fedt dertil. Lad os se her. Plix. Der er også rød lys i. Ja, Plix, du hopper. Han hopper. Ja, det er også godkendt, den her. Ja, det er også okay. Lad os lige se her. Vi tager den bare for enden af, når vi hopper ned. Så ser vi lige. Ja. Okay, det er måske den, som jeg ikke... Sådan der. De andre går videre her. Ja. Men folkens... hvad gør vi her? Vi har en boks hver, eller hvad? Ja, det gør vi lige her. Der er 3 bokse i alt. Kan I hoppe over i den her? Det kan jeg ikke engang. Okay, 2 sekunder. Så er der en af de her 2 her, der ikke skal gå videre. Jeg synes... Det er en af de 2 her, ikke? Ja. Jeg synes ikke den her. Jeg synes ikke den her. Så du går herover, så er du her. Herover, så skal jeg herover. Så skal I vote 1, 2 eller 3, gutter. 1, 2 eller 3. Hvad siger chatten? 1, 2 eller 3. 1, 2 eller 3. Mange siger 2. 1. Ingen siger 3. Så du er ude. Så er det 1 eller 2. 1 eller 2. Hvad siger chatten her? 1 eller 2. I skal have en dans nu. Fyr en dans derpå. Det var sådan lidt zombieagtigt. Lad os se en dans der. Okay, super. I skal koble en dans sammen nu. Okay, det er nice, det der. Det er nice. Det er sindssygt, den der. Okay, du skal koble en dans nu. 1. Okay, du bliver nødt til lige at koble en dans på her også. Hvad? Hvad skete der? Jeg ved ikke. Jeg synes, Skulltrooperen vinder. Skulltrooper vinder den her. Skulltrooperen vandt det her game. Skulltrooperen vandt 100%. Let's go, man. Vi skal lige forbi her. Så er vi klar. Let's go. Super. Den første her, det er fandme Golden Goal. Jeg er fan, Du er videre. Det er virkelig fedt, det der, Dennis. Ja, sindssygt god. Lad os se den her næste. Den næste. Det er også fedt nok med den der. Ja, du er også videre. Lad os se. Ah, sorry, man. Det der har vi set en gang. Synes jeg. Nice. Lidt anderledes. Det er videre, det ved jeg. Jeg er fan. Den er desværre, man. Ice, lad os se det der. Du mangler en backbling. Nej. Jeg rammer intet. Ej, den der axe går så ikke særlig godt dertil. Nej. Desværre. Nej. Må jeg lige se. Ja, super, videre. Det går videre. Fiskefar, du er også videre her. Du er videre. Det der, det går ikke videre. Nej, I mangler backbling. I mangler... Ja. Ja, I skal huske backbling. Lad os se. I skal tegne...
Okay, det er nice, det er nice. Han slår ham, han slår ham, han slår ham. Det er fedt, det der. Ja, det passer det også mega godt dertil. Lad os se anonym der. Vi skal se dig, mand. Okay, det er også fedt. Det er love. Ja. Lad os se den her over. Det går også. Lad os se her. Lad os se din. Han står bare. Ja, jamen, vi skal også se en du skal... Hallo? Vi skal se spray. En graffiti. Noget fyr op her. Spray. Spray, Freddy. Okay, fiskefar. Ja, okay. Det er fiskefar. Desværre, du går ikke videre, der er der. Så er det de næste her. Kom ind i en bil her. Vi har guldfar her. Der. Er der ikke flere end de her tre? Det er man ikke. Jeg synes, den her, den går videre, ham her. Det ser fedt ud. Den har... Vi har bare set noget, eller det her, men han gjorde det også bare... Ej, ved du hvad? Det er fiskefar. Vi mangler fiskefar. Han går sgu ikke videre, ham der. Han var sent på den. Sådan der. Okay, den passer rigtig godt der til. Lad os se jeres. Og vi... Okay, den der er fed. Den, jeg ved godt, hvem der skal nu. Det er ham... Eller der er faktisk plads til alle tre, hvis der er. Alle tre, de kan komme ind nu. Så kan folk stemme. Alle kan gå videre her, og så bare... Hop ind i en, og så folk de stemmer 1, 2, 3. Så skal folk bare danne sig. De skal ind i en hver her, når der er. Vi mangler stadigvæk en. Vi mangler den sidste. Lighter han stadigvæk, eller hvad sker der? Hallo? Jeg ved ikke, hvad han laver den sidste. Hvad laver den sidste? Nå, det er kun de her to. Okay. Ja. Fyr en dans, begge to. Fyr en dans. Dennis, du skal også lige fyr en dans. Jeg kan godt lide 3x, det er fedt. Det klæder dig faktisk med mod igen, Fred. Bare giv dem timeout, der spammer det. Der er to. Folk skriver to. Folk skriver to. Der er en del, der skriver to. Jeg synes også to her. Jeg synes to her. Det, ved du hvad? Det er, er det ikke Braxi, det her? Du er sgu vinderen, Braxi. Her, skyd os. Stort tillykke. Skyd os. Boom, baby. Let's go, vi har en vinder. Vinder blev altså. Yeah. Let's go, Vester Thomas Ode. Velkommen til, mand. Max og gang. Er vi enige eller hvad? Det er Max og gang. Er vi enige eller hvad?